Jeg er nede i min bank for at tjekke, om min tank er fyldt op. Kassedamen foran mig peger på den røde streg og siger stop. Fjerne blikke rundt omkring, må de tænke på de penge, de ikke har. Så er det min tur, sveden kommer hen til kassen, damen spørger, er du klar? Jeg har ikke spillet hest, eller lotto, eller det der er værd. Og de fleste i din omkomstkreds, de siger, jeg har en rimelig god pære. Jeg har tanset hele bolen på de ting, jeg fik at vide, at jeg skulle. Men det lykkes ikke rigtigt, så hvad fanden gør vi nu lige nu? Jeg har rigtig ondt i pungen, selvom grisen den er videre med at slå den. Jeg har rigtig ondt i pungen, har kun nødderne tilbage, jeg kan smut med. Yeah. Hjernen visker bare, vil følge med. Hvis jeg havde flere penge, var jeg sikkert også klar til at vælge. På en lige meget, hvor meget, de siger, at krisen den er forbi. Kommer ingen af os sikkert til at leve in a rich man's world. Gammel kommunist, ja. Gammel kommunist.